24-7, ingen flight mode her, helt op at flyve. Hey ven, har fået en besked uden at lyve. Læser den ikke op, for den er helt syg. Det er en beskeden på Instagram. Jeg kan se det, hvis en der ikke er fan. Hvis du tror, det har ødelagt hele dagen, så må du tro ham igen. For når jeg møder de haters med dårlig energi, ved jeg hvad det betyder, for det er bare fake en i. Jeg slipper det fri, smider en thumbs up emoji. Dårlig karma møder kun med et smil. Kommer tilbage som en boomerang. God stil kommer tilbage. You're alright. Nogle gange er de helt low-key. Nogle gange fuld af udrupstrand og bike emoji. Burde nok gå i chok, men jeg griner bare. En hel flok fuld af bug, det er fint med mig. Du kan ikke lukke en hater for min mind. Nej, vender den om, thumbs up den anden vej. For når jeg møder de haters med dårlig energi, ved jeg hvad det betyder, for de bare fake.